Okay, det næste skal er så at beskrive udseendet af sådan en logistisk vækstkurve i intervallet fra 0, hvor y ligger mellem 0 og m. Så nu har jeg har lige skrevet tingene op her, og så hvis jeg skal skitsere løsningskurven, ja, så det er faktisk en form for vækstkurve, hvor vi starter med at være tæt på x lige med 0, altså på x-aksen, og så fedt. Og så vi starter ligesom her, og så vokser den. I virkeligheden vokser den eksponentielt i starten, men så lige pludselig, så begynder den simpelthen at vokse mindre og mindre. Og værdien m, som der optræder der, det er en slags mætningsværdi, så vækstkurven kommer tættere og tættere og tættere på m, men når den aldrig. Og alt afhængig af a og m og sådan noget, så kan den jo, den kan se sådan her ud, eller den ville kunne se... Altså man kunne også forestille sig, at det var en, der ligesom voksede stejlere, og så gik sådan her, ikke? Men den har den her type udseende. Så den nærmer sig, altså den starter omkring x-aksen, og når x bliver større og større, så nærmer den sig mere og mere m, men når den aldrig. Og det sted, hvor at væksthastigheden er størst, altså hvor at væksthastigheden for y er størst, det er faktisk her, når y er lige med m halve, så hvis jeg går ind her, så er det faktisk her, hvor at væksthastigheden er størst. Og så ved jeg ikke, om man lige kan se det på min graf. Det ser ud som om, det er lidt senere, men det er reelt set her, at væksthastigheden er størst. Og det er sidste del af det her eksamensspørgsmål, går ud på at vise det, men det tager jeg i næste video.